Hej og velkommen til anmeldelser af YouTuber, og YouTuberen, som vi simpelthen skal kigge på i dag, hedder Jøs-kanalen. Og med det samme, så ser jeg så banneren. Den er hvid, og så er der noget tekst. Gøk, gøjl og satire. Og jamen, jeg synes faktisk, det er en rigtig, rigtig god banner, fordi den fortæller ligesom, hvad der sker på din YouTube-kanal. Og det er bare prægtfuldt. Og så ser man så en profilbillede. Her er dig, går jeg ud fra. Så jeg synes faktisk, det er en rigtig, rigtig god banner. Perfekt, sjov. Og ja, men så går vi jo så ned til videoerne. Og så ser man thumbnailen, og de er også rigtig, rigtig gode. Det ser ud som om, det er en madkanal, eller det er en kanal, hvor man ser nogen spise, eller du sidder og spiser, og så lige pludselig ser jeg, at det er noget helt andet. Mystisk. Derfor synes jeg, at vi lige ser på nogle af videoerne, før at jeg kommer til at udtale mig om, hvad jeg synes om dem. Så her er det. Hej, og velkommen til min allerførste unboxing. Vi skal i dag pakke den her spændende pakke ud. Dags. Ja, og det er min søn. Han hedder Anton, og hvor gammel er du? 6 år. 6 år gammel. I dag, der har jeg fået en lidt spændende pakke, og jeg ved, inden i den, der er en masse overlevelsesgrej. Altså sådan noget... Var det ikke en hemmelighed, eller hvad? Altså, jeg spørger bare sådan... Nå, nej, det må jeg godt sige. Nå. Fordi, men jeg ved bare ikke, hvad der er for noget overlevelsesgrej derinde. Nå. Men vi ved bare, at der er en masse overlevelsesgrej. Altså sådan noget, man bruger ude i naturen. Anton og jeg, vi skal på overlevelsestur til sommer. Vi er jo i Horsens, og jeg har hørt fra de brune ridder, at her skulle være Danmarks bedste bøfstand. Det er Danmarks største madanmelder, jeg også er nødt til at komme ud og se på. Og se om de brune ridder har ret, jo. De brune ridder er en flok unge mennesker, som nominerer Danmarks bedste bøfsandwich. Og det skulle så være her. Så har vi set en par af dine videoer, og jeg må indrømme, at jeg er dybt forvirret. Meget forvirret. Ekstremt forvirret. På grund af, når jeg ser på TDG specielt, DK bedste bøf sandwich, videoen handler om, jamen du tager ud og smager på mad. Og det synes jeg egentlig er underholdende nok. Så sidder man så og tænker på... Nå, vent. Godt, så fik vi lige set en par af dine videoer. Og jeg må indrømme, at jeg er dybt forvirret over din YouTube-kanal. På grund af... Eller, det er svært, fordi jeg synes egentlig, at videoerne er... God. Jeg synes, det er god underholdning. For det første, så ser vi på den her video, som hedder TDG, speciel DK, bedste bøf sandwich. Og selve videoen, den handler om, jamen du tager ud til en restaurant, en eller andet, og smager på maden. Og du er underholdende, og lyden er god, og jamen det er bare sjovt. Og så kan man så sige, jamen man bare ser en mand gå ud og spise mad, og sådan, det kan umuligt være lækkert. Men det synes jeg. Jeg synes faktisk, det er en fin nok video. Det er jo stadig underholdningsværdien i det, som der er. Det som man skal fokusere på. Jeg sidder selv og ser på en YouTuber, en YouTuber, som der hedder Beard. Og mit Beard, tror jeg nok, han hedder. Hvor han også går ud og laver challenge med, hvor meget han kan spise og sådan noget. Og det er egentlig ikke, fordi jeg sidder og ser ham spise alt det her mad. Men bare, at han snakker og sådan noget, det er virkelig underholdende. Og det synes jeg også, det er det her. Men så kommer vi så hen til jeg og søn. Unboxing, overlevelsesgrej. Og med det samme kan jeg se, det er en helt anden kvalitet. Det er en anden person, som der snakker. Det her, det er en YouTube-kanal, hvor der er flere omkring det. Som jeg synes, der en eller anden sted er godt. Jeg har altid set gaming-kanaler, hvor det, jamen, så hører man, så kommer der en video op med gaming, hvor det er en person, som sidder og snakker, bla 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 bla, og så kommer der så en ny video op, men så er det en anden spil, og så er det en anden person, som der snakker. Problemet er, at når man så hører de her to personer, jamen, så er der to
forskellige underholdningsværdi, fordi den ene er måske, at han har sort humor, og han kan godt lide at sige nogle frække ting og sådan noget. Så har vi den anden, som der er måske lidt mere børnevenlig og det. Og det er det samme her, hvor, jamen, det er den første med, jamen, du går ud og spiser og sådan noget. Det er en underholdning, og så ser vi så en anden, hvor du er sammen med din søn og det, eller en anden person sidder sammen med sin søn, og så er der en helt anden energi i det, og den er stadig god, den er stadig underholdende, bare på en helt anden niveau. Og altså det, jeg, som person, som der følger en YouTuber, hvor det er sådan noget med, at hvem der ligger videoer op og sådan noget, jamen så ser jeg, nå okay, det er, når de her billeder kommer op, thumbnail og sådan noget. Nå, det er den her YouTuber, som jeg vil kigge på, ikke ham den anden, ham gider jeg ikke kigge på, eller stik modsat. Og det synes jeg er måske en lille smule ærgerligt, at du har lavet det på den måde. Fordi det her, det er to YouTubere, som der er på én kanal, med to vidt forskellige personligheder, to vidt forskellige måder, man laver videoerne på. Så det ved jeg ikke, om det er positivt. Det må jeg så ærligt indrømme. Det tror jeg ikke, det er, på grund af, det er to så vidt forskellige videoer. Så det synes jeg er måske en lille smule svært. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige lige nu på grund af. Det er svært. Fordi jeg synes faktisk, at begge videoer er gode, bare på to vidt forskellige måder. Og så er der jo selvfølgelig den næste ting, som jeg ikke fatter på nogen som helst måde. Det er, hvorfor lægger I ikke flere videoer op? Altså for 2 uger siden, fint nok. 3 måneder siden, 4 måneder siden, og så kommer der en trailer lidt pludselig op. 4 måneder siden, 4, 5, 6, du har ikke lagt nogen som helst videoer op. Jeg forstår det ikke. Er det fordi, du har en Facebook, som du har fokus på mest, eller har, jeg sidder allerede med det samme og tænker på, har du en anden side, hvor du har mere fokus på, hvor du lægger billeder op, eller videoer, whatever, og så det her, det er bare en sted, hvor du lige kan smide det hen, så folk kan se det, fordi det giver ingen logik, at du ikke lægger så mange videoer op, der må være en eller anden i det her. Så når jeg går ind i om, det jeg kiggede, så står der ikke noget med, der står beskrivelse, der står ikke noget information, så jeg går ud fra, at det her, det er din YouTube-kanal, der ikke er noget andet, der ligger under. 2 år siden, altså det, jeg forstår det ikke. Jeg er virkelig forvirret over den her YouTube-kanal. Også fordi der er så ekstremt mange subscribers, som der selvfølgelig er positive, og 79.000 visninger, som der selvfølgelig også er positive. Men så lige pludselig 2.000 visninger, 96.16 og sådan noget. Det, der er en eller andet i den her YouTube-kanal, som jeg synes, der virker sådan en lille smule mærkeligt. Altså, jeg synes stadig, det er en underholdende YouTube-kanal, der bare, jeg forstår det ikke 100%, må jeg så indrømme. Men det er i hvert fald det, som jeg vil sige om den her YouTube-kanal. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg vil blive super glad for, hvis I gav videoen en like og en subscribe. Og som sagt, så er der en link i beskrivelsen, hvor I kan finde den her YouTuber, og hvordan I kan deltage. Så kommer I simpelthen hen til den her video, hvor I kan deltage. Og lige nu, så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 videoer, eller YouTuber, som jeg skal kigge på. Og jeg er simpelthen, oh my god, jeg har haft så nogle lorte uger her på det sidste. Jeg gider næsten ikke lave en video på det igen med, jamen, hvad der sker i mit liv og sådan noget. Det synes jeg, jeg kunne lave en video hver uge og sådan noget. Jeg synes, der er sket så ekstremt mange dumme ting her på det sidste. Og det er simpelthen så ked af det over, også fordi jeg ville også gerne begynde at livestreame igen til jer. Men jeg har simpelthen ikke overskud til det. Jeg føler mig så nedbrugt på rigtig, rigtig mange punkter. Jeg laver stadig videoer. Roblox, Minecraft. Ikke Minecraft, men jeg laver stadig nogle videoer, sådan noget, når jeg har tid og har lyst til det. Jeg har bare ikke haft lyst til at lave livestream. Eller almindelig så YouTuber. Det gør jeg også først, når jeg har lyst og tid. Ligesom nu. Så bare roligt. Jeg laver kun videoer, når jeg har lyst til det. Så tusind tak, fordi I så med. Så vi snakkes ved til næste gang. Så farvel.